Godt så. Nu prøver jeg at vise dig den måde, skal vi kalde det en gammeldags Magic Loop. Jeg har nogle lidt for store pinde til det her garn, men det er fordi, så er det lidt nemmere. Jeg skal lige hente for enden her. Nej, det skal jeg faktisk ikke. Jeg vil lige vise dig, hvordan det ser ud lige nu. Jeg skal lige have det her garn væk, så du nemmere kan se det. Nu er det bare sådan en trekant. Og det er egentlig det, jeg hele tiden går efter at have en form for trekant. Og det gør jeg ved, at jeg strikker hen til enden her. Og det er svært, når man ikke rigtig kan se. Og i virkeligheden så strikker jeg ikke helt hen til enden, for det er så lidt nemmere, har jeg fundet ud af at trække maskerne rundt. Så jeg stopper sådan 2-3 masker, før jeg er færdig på den her pind, på venstre pind. Så gør jeg det her, at jeg lige trækker de her masker ned på højre pind, sådan til et sted, hvor jeg synes, så er der lidt at give af. Der. Og så trækker jeg simpelthen wiren ud igennem her. Så jeg har sådan en lykke herovre. Og det samme, det gør jeg et eller andet tilfældigt sted her, som ikke må være for tæt på det her, for der skal være lidt at give af. Så skubber jeg simpelthen masken, trækker masken ud igennem 2 tilfældige masker, eller wiren ud igennem 2 tilfældige masker herover. Og dut. Så har jeg en ny trekant med 2 meget korte, relativt korte ben herover og ret mange masker herover, som jeg så skubber. Jeg har ikke så gruppen fokus her. Altså skubbe. Strikker jeg jo desværre lidt fast. Jeg skubber dem her på. Og der er det så, jeg har fundet ud af, at hvis jeg lige efterlader 2 masker til sidst på den pind, som jeg viste dig, så er det lidt nemmere, fordi så det her stykke, det stykke her, der kommer man ligesom til at trække maskerne lidt små, hvis ikke man passer på. Men hvis man lige lader dem være på pinden, mens man trækker maskerne rundt, så gør det lidt nemmere. Så nu har jeg en god loaded strikkepind her, ikke? Strikker videre. Det tager så en lille tid, men jeg gider ikke at klippe i det her, så må du spole frem. Det er den måde, jeg synes simpelthen, det bare fungerer bedst på. Jeg skal ikke sidde og holde øje hele tiden. Så kan jeg bare, når jeg kan mærke med min tommelfinger, at nu er jeg ved at være ved at vejs ende herovre. Så kan jeg mærke, okay, nu er det sådan ved at være. Nu gør jeg bare sådan her, trækker maskerne ned og skubber den igennem her, dødt. Og tager et tilfældigt sted herovre, tænker ikke over det. Trækker jeg bare igennem. Og så skubber jeg op igen her. Jeg ved ikke, om det er for forvirrende. Stadigvæk, eller igen, en slags trekant med 2 relativt korte ben her, og en lang ben, hvis man kan sige det her, for der er mange masker på. Ja, og sådan gør jeg så hele vejen rundt, indtil jeg har et langt nok stykke. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har brugt strømpepinde, fordi jeg simpelthen bare altid gør det her. Fordi det er sgu nok lige så meget dovenskab. Jeg har masser af strømpepinde, men så skal jeg ikke til at fiste rundt med at finde dem frem. Og man taber dem nemt ud af maskerne. Jeg gør ikke så meget, fordi jeg strikker fast, så maskerne har det med at blive siddende på pinden. Men der er altid den risiko. Nu har jeg efterladet 4 masker herovre, det gør ikke noget. Der er altid en lidt for stor risiko for, at man taber en pind, når man bruger strømpepinden. At man taber dem ud af maskerne, ud af maskerne. På den modsatte side af, hvor man sidder og strikker og sådan noget, det er noget værre bøvl. Altså jeg strikker også strømper på rundpinden efterhånden. Jeg sværgede i mange år til at bruge strømpepind, for jeg synes, det er meget hyggeligt, men ja, det er bare nemmere med rundpind, for der kun er 2 pinde, man skal holde øje med, og 2 spidser, man skal holde øje med, ikke? Men det var så min, så at sige, gammeldags Magic Loop.